Luk sanserne op og fyld sindet, kunne sagtens være budskabet fra Naturstyrelsens Storstrøm. Marie Halskov Winge, ja. Kort fortalt. Kort fortalt, så er det en skov, som rummer nogle helt utrolige kulturværdier med 72 gravhøje og 6 langdyser. Og så er det et sted, som har sin egen magi og sin egen stemning. Med store gamle træer og en vild urskovsnatur. Og samtidig en mulighed for at komme rundt, en mulighed for at bruge stedet. Vi har museum, og vi har bålpladser, og vi har en afmærket vandrerute, sådan at man hurtigt kan finde rundt i området. Det er en lille skov, men med meget store værdier. Halskov Vænge er faktisk smuk, uanset hvilken årstid man kommer herud, så er det helt specielt herude. Om foråret, når bøgen springer ud, så er skoven fantastisk. Men også sådan en høj og klar efterårsdag som i dag, hvor vi har svampe, der gror på træstammerne, vi har et mylder af liv. Det gør ikke noget, at vi er herude. Vi er en del af kulturen, vi er i virkeligheden også en del af naturen. Landskabet herude, det viser, at der altid har været et samspil imellem mennesker og natur her på Østfalster. I dag har vi holdt åbent hus, vi har retableret vores vandrerute, og så har vi tilføjet et nyt kapitel til museet. Illustratoren Jette Jørgensen har tegnet nogle meget smukke akvareller, som hænger på væggen i museet og fortæller historien om skoven og fortidsminderne. Og foran museet så har vi, som I kan se, en picnicplads med grillpladser, borde og bænke. Og det er til fri afbenyttelse. Man må komme her året rundt, døgnet rundt. Man må komme her om natten og lytte til uglernes skrig. Og man kan bruge stedet, som man har lyst til. Vi har får til at hjælpe os med at pleje og passe fortidsminderne. Vi bruger fårene til at græsse omkring fortidsminderne, sådan at vegetationen er holdt nede, så man kan se, hvor stenene står. Og samtidig så sørger de altså for, at landskabet har sådan et urskovspræg, samtidig med, at det bliver holdt. Fårene er lyneburgerfår, det vil sige, det er naturfår. De går ud hele året rundt, og vi flytter fårene rundt på de arealer, vi skal have passet og plejet. Vi har en forhyrt ansat, og hans arbejde består i at flytte fårene fra det ene areal til det andet. Han har et par gode forhunde til at hjælpe sig med opgaven. En forhund, den kan erstatte 6 mands arbejde, når man skal flytte en flok får.